Hej alle sammen. I dag skal vi på en spændende rejse gennem kondomets verden. Vidste du, at kondomer har eksisteret i rigtig lang tid? De har været brugt i tusindvis af år. Utroligt, ikke? Fra vores forfædre til i dag har mennesker brugt denne lille opfindelse. Helt vildt. Forestil dig en verden uden kondomer. I gamle dage lavede de det med dyreblærer og fiskeblærer. Lyder ulækkert, gør det ikke? Og de var heller ikke særlig effektive. Men det var fordi, de ikke havde andre muligheder. Heldigvis har teknologien udviklet sig, og designet er blevet forbedret. I dag spiller kondomer en vigtig rolle for vores sundhed og frihed. Er du klar? Lad os dykke ned i denne fascinerende historie om kondomer. Lad os rejse tilbage i tiden til det gamle Egypten for omkring 3000 år siden. Kan du tro, at kondomer blev brugt dengang? De gamle egyptere var ret avancerede på mange måder. De havde selvfølgelig ikke gummi, men de var meget opfindsomme med at bruge det, naturen gav dem. Baseret på fundne artefakter ved vi, at de brugte hørstof og dyreblærer som en tidlig form for prævention. Tænk engang. Hør på faraoernes tid. Vi er ikke helt sikre på, hvordan de brugte disse forhistoriske kondomer. Men vi ved, at de gamle egyptere var meget bevidste om deres kroppe og seksualitet. De var ikke bange for at udforske, og de forstod vigtigheden af beskyttelse. Det er utroligt, hvordan ting, vi tager for givet i dag, har eksisteret i tusinder af år. Men det er ikke slutningen på kondomets historie. Historikere tror, at kondomer i det gamle Egypten ikke kun blev brugt til fornøjelse. De havde også en spirituel side. Der findes beviser på, at kondomer blev brugt i forskellige ritualer og trosretninger. For eksempel troede man, at det at bære kondom holdt onde ånder væk og øgede fertiliteten. Denne forbindelse mellem sex, prævention og religion har fulgt kondomet gennem hele sin historie. Man kan sige, at vores forhold til denne lille ting altid har været komplekst og dybt. Det får os til at spørge, hvilke hemmeligheder gemmer fortiden ellers på? Måske får vi aldrig alle svarene, men én ting er sikkert. Kondomer har været en del af menneskets kultur siden oldtiden. Vi har allerede hørt om hø- og fiskeblærer, men vidste du, at de gamle egyptere måske brugte dem til prævention? Folk var virkelig opfindsomme dengang. Man kan kun forestille sig, hvordan de lavede disse fiskeblærer om til kondomer og brugte dem. Selvom det måske ikke var den mest behagelige metode, viser det deres snilde og ønske om at passe på sig selv. Interessant nok mener nogle historikere, at kondomer i det gamle Egypten blev farvet i forskellige farver. Det lader til, at modet altid har været vigtigt. Det er muligt, at disse farverige kondomer blev brugt afhængigt af social status eller til en bestemt lejlighed. Det viser, at selv med hverdagsting fandt folk i fortiden måder at udtrykke sig på og vise deres individualitet. Efter Romerrigets fald gik Europa ind i en periode, vi kalder middelalderen. Det var ikke ligefrem en tid med fokus på viden og fremskridt. Sex var et tabu kontrolleret af kirken, og prævention, det var der ikke noget, der hed. Så hvor passer kondomer ind i alt det her? Det er lidt af et mysterium. Der findes meget få beviser på, at man brugte kondomer i den periode. Samfundet var lukket, og nogle forskere tror, at kondomer blev brugt i det skjulte som en del af folkemedicin. Andre mener, at brugen af kondomer faldt, da kirkens magt voksede. Uanset årsagen ser det ud til, at kondomer blev glemt i løbet af middelalderen. Men bare rolig, kondomerne vender tilbage. Lad os spole et par hundrede år tilbage i tiden til renæssancen. Europa blomstrer. Kunst, videnskab og kultur er i fuldt flor, men en mørk sky hænger over Europa, syfilis. Denne seksuelt overførte sygdom spreder sig hurtigt gennem Europa i det 15. og 16. århundrede, og den er frygtelig. Syfilis forårsager sår, blindhed endda død. Folk er rædselsslagne. De leder efter enhver form for beskyttelse mod denne plage, og det er her, kondomet gør comeback. Syfilisepidemien tvinger folk til at finde en måde at stoppe sygdommens spredning. Innovative hjerner begynder at eksperimentere med forskellige metoder til forebyggelse. Det her er Gabriel Fallopius, en italiensk anatom og kirurg. I 1954 udgav Fallopius en bog, der for altid ændrede kondomets historie. Han beskrev en slags hørbetræk, der skulle beskytte mænd mod syfilis. Fallopius' opfindelse var i bund og grund et kondom af hør, der blev bundet med en snor. For at øge dens effektivitet anbefalede han, at man dyppede den i en medicinsk opløsning. Der er stadig debat om, hvorvidt Fallopius rent faktisk opfandt hørkondomer. Nogle historikere mener, at lignende anordninger blev brugt meget tidligere. Ikke desto mindre er Fallopius' optegnelser vigtige.
fordi de er det tidligste kendte skriftlige bevis på brugen af kondomer inden for medicin, især til forebyggelse af seksuelt overførte sygdomme. Hans arbejde var med til at gøre kondome fra et tabuemne til et videnskabeligt og medicinsk anliggende. Ordet kondom har eksisteret i lang tid. Men hvor stammer det egentlig fra? Sandheden er, at ingen ved det med sikkerhed. Det forbliver et historisk mysterium, der forvirrer forskerne. Der er selvfølgelig mange teorier. Nogle mener, at det stammer fra det latinske ord condus, som betyder beholder. Andre tror, at det kommer fra navnet på byen Condom i Frankrig, som er blevet udtalt forkert. En teori fortæller om en læge ved navn Condom, der gav den engelske kong Charles VI et slags hylster lavet af dyretarme. Uanset sin oprindelse blev ordet kondom accepteret og taget i brug. I det 17. århundrede blev det almindelige navn for dette præventionsmiddel. Selvom renæssancen var en udfordrende tid for kondome, var det også en tid med forandring. Frygten for syfilis og indsatsen fra pionerer som Fallopius gjorde kondomet til en vigtig del af kampen mod sygdom. En klasse over resten. I det 18. århundrede tager historien om kondomer en ny drejning med fremkomsten af kondomer lavet af dyretarme. Ja, du hørte rigtigt, kondomer lavet af dyretarme, især fra får. Det lyder måske underligt i dag, men tro mig, det var et stort fremskridt fra at bruge fiskeblærer, som man gjorde tidligere. Disse tarmekondomer var glattere, tyndere og mere elastiske end deres forgængere. Forestil dig, tarmene blev renset, strakt og tørret, indtil de var tynde som pergament. Det var en kompleks og krævende proces, der normalt blev udført af dygtige håndværkere. Selvom de ikke var perfekte, tilbød tarmekondomer større komfort og beskyttelse end andre metoder på det tidspunkt. På grund af deres bekvemmelighed og effektivitet blev tarmekondomer hurtigt en luksusvare. Høj status, høje priser. Kondomer lavet af dyretarme blev hurtigt populære blandt de rige og berømte. I starten var det primært dem, der brugte kondomer. De var klar over, hvor effektive de var, og de var villige til at betale en høj pris for dem. Forestil jer, kondomer lavet af dyretarme var dengang ligesom nutidens designertasker eller luksusure. De var et statussymbol, der viste rigdom og god smag. Selvfølgelig kommer luksusvarer altid med en høj pris. Kondomer af dyretarme var meget dyre, svarende til flere dages løn for en almindelig arbejder. Så for de fleste mennesker var de utilgængelige. Familieplanlægning var blevet en luksus for de rige, noget som almindelige mennesker ikke engang kunne drømme om. I takt med at kondomer lavet af dyrehud blev mere populære blandt de velhavende, spredte de sig også til andre samfundslag, hvor verdens ældste erhverv blomstrede. I storbyer som London i det 18. århundrede var prostitution udbredt. Prostituerede var blandt de første og mest trofaste brugere af kondomer. De var bevidste om risikoen ved deres arbejde og behovet for beskyttelse. Selvom de var dyre, var kondomer lavet af dyrehud en værdifuld beskyttelse mod seksuelt overførte sygdomme og uønsket graviditet. På dette tidspunkt begyndte offentlige huse, ofte kaldt bordeller, at dukke op. Nogle af disse steder tilbød kondomer lavet af dyrehud til både deres ansatte og kunder, da de anerkendte deres rolle i at forhindre spredning af sygdomme. Brugen af kondomer på disse steder afslører en vigtig kendsgerning. Selv når de stod over for socialt pres og juridiske forbud, fandt folk måder at beskytte sig selv og passe på deres seksuelle sundhed. I slutningen af det 19. århundrede ændrede verden af kondomer sig for altid. Gummien kom og startede en revolution. Forestil dig en verden uden gummihandsker, balloner af gummi, ja, selv kondomer af gummi. I dag er det svært at forestille sig, men dengang var det alsidige materiale en utrolig opdagelse. Før gummi blev kondomer typisk lavet af dyretarme, og ærligt talt, det havde en del ulemper. Heldigvis i midten af det 19. århundrede opdagede Charles Goodyear, en amerikansk opfinder, vulkaniseringsprocessen. Denne proces involverer opvarmning af rågummi og blanding med svovl, hvilket gør gummiet meget mere holdbart og elastisk. Denne opfindelse fik mange anvendelser, men vigtigst af alt revolutionerede den kondomproduktionen. Latex, den mælkesaft man får fra gummitræet, blev det ideelle materiale til at lave kondomer af. Gummi er holdbart, elastisk, tyndt, men stærkt og vigtigst af alt, meget billigere end dyrehud at producere kondomer af. Den overkommelige pris på gummi spillede en afgørende rolle i at gøre kondomer tilgængelige for en langt bredere del af befolkningen. Opdagelsen af latexkondomet var et kæmpe skridt fremad i præventionshistorien.
Kondomer var ikke længere en luksus kun for de rige. Masseproduktion gjorde dem billigere og tilgængelige for alle. Hele fabrikker blev bygget udelukkende til at producere disse tynde latexprodukter. Produktionsprocessen var ret fascinerende. Flydende latex blev hældt i former og derefter behandlet ved høj temperatur og tryk for at skabe det endelige produkt. Denne overgang til fabriksfremstilling af kondomer havde en dyb indflydelse på samfundet. Pludselig havde både fattige og rige adgang til en effektiv præventionsmetode. Den øgede tilgængelighed fik betydelige konsekvenser for mange aspekter af livet, herunder familieplanlægning, folkesundhed og endda seksuel frihed. Latex-kondome var ikke bare et teknologisk fremskridt, det var en sand social revolution. Masseproduktion gjorde kondomer tilgængelige for alle. De var ikke længere kun for de rige, man kunne købe dem i butikker, apoteker, ja selv i købmandsforretninger, men ofte gemt væk under disken. Selv købet krævede diskretion. Ikke desto mindre, kondomer blev mere og mere udbredte og accepterede. Det faldt sammen med en tid, hvor folk begyndte at tale mere åbent om familieplanlægning. Fremkomsten af latexkondomet var tæt forbundet med den voksende feministiske bevægelse. Kvinder kæmpede for kontrol over deres egne kroppe, deres egne liv. Familieplanlægning blev en central del af deres kamp for frihed. Latexkondomet, et simpelt objekt, spillede en afgørende rolle i denne forandring. Det gav kvinder og mænd et valg, magten til at bestemme, hvornår og om de vil have børn. Når vi ser tilbage, kan vi se, at den lille kondom har været på en utrolig rejse. Fra fiskeblærer og dyretarme er kondomet trådt ind i en æra af teknologi og moderne materialer. De er ikke længere tykke og lette at rive i stykker. Nutidens kondomer er tyndere, men meget stærkere. Med mange størrelser, former og typer kan brugerne nemt finde et produkt, der passer til deres behov. Hvert kondom gennemgår strenge kvalitetskontrol og sikkerhedsprocedurer. På trods af alle ændringerne er kondomets grundlæggende formål forblevet det samme. Ved du hvad? Kondomer er ikke bare et præventionsmiddel. De er et symbol på seksuel frihed, ansvarlighed og styrke. At bruge dem er en klog beslutning, en måde at passe på sin krop og sit seksuelle helbred på. Kondomer er en del af en meget vigtig samtale. De giver os mulighed for at nyde sex uden at sætte vores helbred og fremtid på spil. Det er et tegn på respekt, både for os selv og for vores partner. Har du nogensinde spekuleret på, hvordan fremtidens kondomer vil se ud? Når vi ser tilbage, er det tydeligt, at kondomer har gennemgået en utrolig udvikling og forandring. Forskere arbejder utrætteligt på at undersøge og finde nye materialer og metoder til at forbedre kondomer. Forestil dig et kondom lavet af et ultratyndt, ultrabehageligt materiale, eller endda et kondom, der kan registrere seksuelt overførte sygdomme. Vil det ikke være fantastisk? Bionedbrydelige kondomer eller kondomer, der smører sig selv, vil også give brugerne stor komfort. Men fremtiden for kondomer afhænger ikke kun af teknologi, men også af samfundets bevidsthed og uddannelse. Vi skal bygge et åbent samfund, hvor folk frit kan tale om sikker sex og prævention, så alle har adgang til præcis information. Kondomer har spillet en vigtig rolle i menneskers sexliv i lang tid, og de vil helt sikkert fortsætte med at spille en vigtig rolle i fremtiden. Kondomer er et bevis på den konstante menneskelige fremgang, vores stræben efter at udforske og skabe et bedre, sundere, gladere og sikrere liv. Fra Nilen til soveværelset i dag, kondomets rejse er virkelig utrolig. Det er en historie om menneskelig opfindsomhed, om vores evige stræben efter glæde og vores beslutsomhed om at beskytte os selv og dem, vi elsker. Tiden er inde til at sige farvel til fiskeblærer. Ingen grund til at bruge dyretarme, vel? Fra simple hylstre har kondomet forvandlet sig til et symbol på seksuel frigørelse og en hjørnesten i folkesundheden. Så næste gang du ser et kondom, så tag dig et øjeblik til at tænke over dets lange historie og betydning. Det er et bevis på vores engagement i et sundere og gladere liv. Husk, viden om seksuel sundhed og ansvarlige valg er afgørende. Lad os sammen give budskabet om hellere forebygge end helbrede videre til fremtidige generationer.